kommet, så er det blevet 24. december, juleaftens dag. Det er stort. Så jeg vil også her tænde lys. Og jeg må indrømme, at adventskransen lever altså endnu. Så jeg håber, det er ikke sikkert, at alle synes, det er reglementeret. Men jeg kan så sige, at nytårsaften, der er den ikke. Ja. Man skal jo passe på de der adventskranse der, at de ikke brænder så langt ned, så de får fat i brand. Det kan jo få fatale konsekvenser. Ja, og så er der vist en lille hund, der lige er vågnet op her, og Milo skal her. Normalt så har vi jo så fat i kagedåsen der, jeg holder lige hånd over katten. Det er kagedåsen her, men der er faktisk sket noget andet, det er, at her på museet, der er sat nogle ting frem. Og derfor så skal du ikke have en, du skal have 3. Og det første vi smager, det er en pebernød. Vil du prøve det? Ja. Ja, godt. Og så er der en brunkage, også det man kalder sirupskage. Nå. Det vil jeg lige sige til orientering, altså en labrador, det skal altså være rigtig galt, før det ryger ned. Og sandelig en kleine. Det er en lidt kleine. Mila, prøv at se, det er en kleine. Den er badet i olie, den kører godt. Ja, Mille, skål lige lidt her. Jeg tror lige, jeg skal lige prøve sådan, det var noget. Der vil give dig ret, Mille, den er god. Ja. Men faktisk så er det også sådan, at jo at Mille jo i anledning af julen skal have sin skal have sin julehalsbånd på. Det er også Mille, og med de klokker på her. Ja. Det kommer lige til at hoste lidt. Den her pebernød, den hopper ned. Og hvis det skal være helt rigtigt og sandt, så er der altså en jagthalsbånd. Og Mille bliver så glad, en gang den ser den her. Og klokken her, prøv at høre her, den er faktisk stemt. Den er stemt i 4 strenge D. Og det gør et stort indtryk også på de andre jagthunde, når du er på jagt. Men juleaftensdag og juledag, der er vi ikke på jagt. Nej. Så hvad det her, ja. Hvis du ser det her først på dagen, så skal det lige diskret minde om, at der er jo julebørnegudstjeneste i Torninghallen kl. 11, og for voksne kl. 13 og 15. Og derudover så er det jo så de andre dage jo også julegudstjenester, og så er det i kirken. Det her, altså, jeg nævnte før, det er jo i hallen. I morgen den 25. første juledag, der er det henholdsvis Vium kl. 9 og i Torning kl. 10.30. Og jeg håber selvfølgelig, du vil benytte dig af dagens gudstjenester, der hvor du bor, så du bor helt pastoratet. Ellers så må du ty til tv, hvor det selvfølgelig også i dag er gudstjenestetransmission. Og juleaftens dag, det er jo sådan en speciel dag. Jeg husker, da jeg var dreng, så er vi tilbage der i 50'erne og 60'erne. Der var der åbent i forretningerne indtil kl. 12, 2 stykker. Jeg var da jeg sådan fik kørekort og ikke måtte låne min fars bil, så blev jeg så jo bydreng hos købmanden i en Renault 4 van. Og vi blev der ved til at fandt til kl. 1, hvor jeg så holdt en lille julefrokost. Så sådan var det dengang. Men nu er det jo alt jo lukket og slukket. Vores juleaftensdage i familien har også nogle gange sådan været lidt, som man siger, ikke stresset, men lidt måske. Jeg husker, da jeg skulle hente min mor op i Skive, hvor da jeg kommer derop, så sidder hun ude midt i sit køkken med alle sine pakkenelliker og græder. Og jeg spørger så, hvorfor græder du? Hun kunne ikke finde sin nøgle. Ej, men kunne ikke komme ud jo. Det var ikke det, der var problemet. Hun var jo inde jo. Men hun ville selvfølgelig også gerne have låst. Så vi gennemrodede så hendes lejlighed uden at finde den. Og hvad det så viste senere, det var, at den så var i hendes taske. Den slags kan jo godt ske jo. Vi kommer så hjem der, hvor vi boede, og får så at vide, at jeg var på en efterskole som forstander, og så var alle vores heste, stallen var brændt, så var hestene ved naboen. Og de var så løbet hjem til efterskolen, og skulle så tilbage igen. Og det var sådan set også fint nok, bortset fra, at der var 1 kilometer, og det var sådan, var slud og regn og blæst ret kraftigt. Så min ældste datter og mig, vi skulle så fragtere heste frem og tilbage, og der når vi jo så også at blive både svedige og beskidt og ulækre, og når ligneragtigt i bad og ned i kirken, og når lige at få det hellige, om man så må sige, ansigt skruet på, og så gå ind i kirken der. Ja. Et andet år, kan jeg huske, der var køkkenvandhanen, den brækkede ned ved roen,
så vandet så stod op som en fontæne i hovedet på en selv i noget antrækning end det her. Et andet år var det anden, der hoppede af panden, der var åbenbart ikke helt død. Så har jeg også prøvet at blive angrebet af en brun kartoffel. Mens vi sad der og til at spise, så var der en brun kartoffel, den tog simpelthen tur. Først så var den lige pludselig væk. Det var da mærkeligt, at den af. Men det var så fordi, den så kom ovenfra og ned, og der min jakke så knappede. Det var sådan en silkejakke. Og der sådan en brun kartoffel, så den virkelig er klistret og ulækker. Den sætter sig så fast her. Så ja, den slags sker jo. Så du har måske også dine minder om juleaftens dag, hvor det har gået lidt hurtigt. Ja. Men ellers, så er vi i den situation, at jeg vil så gerne læse en af Selma Lagerlöfs noveller, Vrøvl, Legender. Og den første, jeg vil læse, det der hedder Den hellige nat. Den hellige nat. Da jeg var 5 år gammel, havde jeg en stor sorg. Så stor jeg egentlig ikke tror, jeg har haft nogen større siden. Der døde min farmor. Lige til da havde hun hver dag ude siddet i hjørnesofaen i sit værelse og fortalt historier. Det står for mig, som om farmor sad og fortalte fra morgen til aften, og vi børn sad ganske stille ved siden af hende og hørte på. Det var et dejligt liv. Ingen børn i hele verden havde det som vi. Det er ikke meget, jeg husker om min farmor. Jeg husker, at hun havde et smukt, kridhvidt hår, at hun gik meget bøjet, og hun altid sad og strikkede på en strømpe. Jeg husker også, at når hun havde fortalt en historie, lagde hun gerne sin hånd på mit hoved, og så sagde hun, og alt det, der er lige så sandt, så var det, jeg ser dig, og du ser mig. Så husker jeg også, at hun kunne synge viser, men det gjorde hun kun en gang imellem. En af hendes viser handlede om en ridder og en havfrue, og den havde sit omkvæd, blev så koldt vejr over sø. Og endelig kan jeg huske en lille bøn, hun har lært mig, og et salmevers. Alle de historier, hun har fortalt mig, har jeg kun en svag og uklar erindring om. Der er kun én eneste af dem, som jeg husker så tydeligt, at jeg kan fortælle den igen. Det er en lille fortælling om Jesu fødsel. Så det er da næsten alt, hvad jeg kan huske om min farmor, med undtagelse af det, som jeg husker bedst, og det er mit store savn, da hun var borte. Jeg husker den morgen, da Jørgens sofaen stod tom, og det ikke var til at begribe, hvordan dagens timer skulle få ende. Det husker jeg. Det glemmer jeg aldrig. Og jeg husker, at vi børn blev ført hen for at kysse den dødes hånd. Og vi var bange for at gøre det, men der var der en eller anden, som sagde til os, at dette var sidste gang. Vi kunne takke farmor for al den glæde, hun har givet os. Og jeg husker, at alle viserne og historierne blev kørt bort fra gården, indpakket i en lang sort kiste, og at de aldrig kom tilbage igen. Jeg husker, at der var noget borte af livet. Det var, som om døren til en helt stor, dejlig, fortryllet verden, hvor vi før havde kunnet gå frit ud og ind, var blevet lukket i lås. Og nu var der ingen, som havde nøglen til den dør. Og jeg husker, at vi børn efterhånden lærte at lege med dukker og legetøj og leve som andre børn. Og det kunne da se ud, som om vi ikke mere savnede vor farmor, eller ikke mere huskede hende. Men endnu den dag i dag, 40-20 år efter, mens jeg sidder og samler de legender om Kristus, som jeg hørte over i Østerland, vågner min erindring de lille savn om Jesu fødsel, som farmor plejer at fortælle. Jeg får lyst til at fortælle det endnu en gang, og lad også det komme ind i min samling. Det var en juledag, og alle var kørt til kirke, undtagen farmor og jeg. Jeg tror, vi to var ganske enige i hele huset. Vi har ikke fået lov til at køre med, fordi den ene af os var for gammel, og den anden ikke gammel nok. Og vi var begge to bedrøvet over, at vi ikke kunne komme med og høre fruprædiken og se julelysene. Men som vi allerede sagde, der var ensomhed, gav farmor til at fortælle. Der var engang en mand, sagde hun, som gik ud i den mørke nat for at låne ild. Han gik fra hus til hus og bankede på. Hjælp mig, sagde han, min kone. Min hustru har lige født et barn, og jeg må tænde ild for at varme hende og den lille. Men det var dyb nat, så alle mennesker sov. Ingen svarede ham. Manden gik og gik. Sidst opdagede han et lysskær, som er ild langt borte. Han vendte da sine skridt i den retning og så, at skæret kom fra et bål, der brændte på marken. En mængde hvide får lå og sov omkring ilden, og en gammel hyrde sad og vogtede i jorden. Da manden ville låne ild, kom ind til foran og så han, at der lå 3 store hunde og sov ved hyrdens fødder. De vågnede alle 3, da han kom, og åbnede deres store gab, som de ville gø. Men der hørte sig ikke. Manden så, de rejste børster. Han så deres skarpe tænder skinnede hvide ildskær, og at de får løs på ham.
Han følte, at en af dem slog tænderne i hans ben og en i hans hånd, mens den tredje blev sig fast i hans strube. Men kæberne og tænderne, som hundene skulle bide med, ville ikke lystre dem, og manden led end ikke den mindste skade. Nu ville manden gå videre for at få det, han var kommet efter. Men fårene lå så tæt op til hinanden, ryg mod ryg, han ikke kunne komme til. Der trådte manden op på fårenes ryg og gik hen over dem hen mod ilden, og ikke et af dyrene vågnede eller rørte sig. Så langt havde far og mor fået lov at fortælle, uden at blive forstyrret, men nu kunne jeg ikke lade være at afbryde hende. Hvorfor gjorde det ikke det, far og mor? Spurgte jeg. Det skal du få at vide om lidt, svarede far og mor og blev ved med sin historie. Da manden var nået næsten helt hen til ilden, så hørte den op. Han var en gammel gnæven mand, uvenlig og hård imod alle mennesker. Og da han nu så en fremmed nærme sig, greb han en lang spids pikstav, som han plejer at støtte sig til, når han drev sin jord på græs, og kastede hen imod ham. Og pikstaven for vinende lige imod manden. Men inden der ramte ham, fløj den til side og susede ham langt ud på marken. Giv vi lige en pause. Da far og mor var kommet så langt, afbrød hende på ny. Far og mor, hvorfor ville kæppen ikke slå manden? Når far og mor svarede ikke på mit spørgsmål, blev man ved med sin fortælling. Nu kom manden hen til hyrden og sagde til ham, hjælp mig, og lad mig låne lidt ild hos dig. Min hustru har nylig født et barn, og jeg må ild til at varme hende og den lille. Hyrden havde mest lyst til at sige nej, men da han tænkte på, at hunden ikke havde kunnet gøre manden noget ondt, og fåren ikke var løbet deres vej for ham, og hans pikstav ikke havde ville ramme ham, blev han underligt bange og tog det ikke nægte ham, hvad han forlangte. Tag så meget du behøver, sagde han til manden. Men ilden var næsten helt udbrændt. Der var ikke en eneste brand tilbage, kun en stor bunke gløder, og den fremmede havde hverken ildskuffe eller skovl, hvori han kunne bære de glødende kul. Da hørte så det, gentog han. Tag så meget du behøver. Han glædede sig over, at manden ikke kunne få nogen ild alligevel. Men manden bøjede sig ned, samlede kulgløderne op af asken med sine bare hænder og lagde dem i sin kappe. Og gløderne brændte ikke hans hænder, da han rørte ved dem. Ikke heller sved i hans kappe, men manden bar dem bort, som det havde været nød eller æbler. Men her blev fortællersen afbrudt for tredje gang. Farmor, hvorfor ville gløderne ikke brænde manden? Det skal du nok få at vide, svarede farmor, og så fortalte hun videre. Da nu denne hyrde var sådan et ondt og ejet menneske, så alt det, spurgte han fundet sig selv. Hvad er dog dette for en nat, siden hunden ikke bider, fåren ikke lader sig skræmme, spydet ikke dræber og ilden ikke brænder? Han kaldte den fremme tilbage og sagde til ham, hvad er det her dog for en nat? Og hvor kommer det, at alle ting viser dig barmhjertighed? Der svarede manden ham, jeg kan ikke sige dig det, når du ikke selv kan se det. Og han ville skynde sig bort for så hurtigt som muligt, skaffe sin hustru og barnet varme, men hyrden sagde til sig selv, at han ville ikke tabe dette mand af syne, før han fik rede på, hvad alt dette kunne betyde. Han rejste op og fulgte efter manden, indtil han kom til det sted, hvor han hørte hjemme. Der så hyrden, at manden ikke havde så meget som en hytte at bo i, men han havde sin hustru og barnet liggende i en klippehule, hvor der ikke fandtes andet end de bare nøgne stenvægge. Men hyrden tænkte ved sig selv, at de stakkels uskyldige barn måske ville fryse ihjel der i grotten, og skønt var en hård mand, blev en rørt og tænkte, at han ville hjælpe barnet. Og han tog sin rensel af skulderen. Ud af den tog han et hvidt og blødt forskin, gav det til den fremmede mand og sagde, at han skulle lade barnet sove på det. Men i samme øjeblik han viste, at han også kunne være barmhjertig, blev hans øjne opladt, og han så, hvad han ikke før kunne se, og han hørte, hvad han ikke før han kunne høre. Han så, at rundt omkring ham stod der en tæt kreds af engle med sølvhvide vinger, og hver af dem holdt en strengeleg i sin hånd, og alle de med høj røst, og alle sang med høj røst, at i nat var frelseren født. Han der skulle frelse verden for den synder. Der forstod han, hvorfor alle ting var så glade i denne nat, at det ikke ville gøre noget ondt. Og det var ikke blot rundt om hytten, englene stod. Overalt, hvor han vendte sit blik, så han det. De sad inde i grotten, og de sad udenfor på bjerget, og de fløj under himlen. De kom gående hen ad vejen i store flokke, og de kom forbi grotten, blev de stående for at kaste et blik på barnet. Der var en sådan uendelighed af jubel og glæde og sang og leg, og alt det så han i den mørke nat, hvor han ikke før havde kunnet skelne det mindste. Han blev så glad over, at hans øjne var blevet opladt, så han faldt på sine knæ og takkede Gud. Men da farmor var kommet så langt, sukkede hun og sagde, men hvad den hyrde så,
Det kunne vi også se. De englene kommer flyvende ned fra himlen hver julenat, hvis blot vi har øje for dem. Og så lagde min farmor sin hånd på mit hoved og sagde, dette må du ikke glemme, for det er lige så sandt, som at jeg ser dig, og du ser mig. Det er ikke lys og lamper, det kommer an på, og det er ikke måne og sol, der er det væsentlige. Men det, som er fornødent, er, vi har øjne, som kan se Guds herlighed. Undskyld. Ja, det er jo en ganske særlig nat. Natten mellem den 24. og 25. Og julefreden er altså ikke bare noget, man på mere eller mindre demokratisk vis har vedtaget. Julefreden sænker sig ned over de mest urolige hjerter. Og jeg har selv prøvet det i nogle af livets urolige perioder. Undskyld. Ja, på trods af kaos og uro, kunne man opleve julefreden. Altså man har tænkt, kan det virkelig være sådan en dag? Ja. Så en forankring i kristendommen, at være rodfæstet, grundfæstet i Guds kærlighed, så er man godt på vej. Men man må selvfølgelig stadigvæk ikke erkende, at man jo er et menneske udsat for alverdens ting. Jeg vil nu læse det, vi normalt kalder juleevangeliet fra Lukas kapitel 2. Øjeblik. Og det står sådan her. Med Jesu fødsel gik det sådan til, hans mor Maria var forlovet med Josef, men før de havde været sammen, viste det sig, at hun var blevet med barn ved Helligånden. Hendes mand Josef var ret sindig og ønskede ikke at bringe hende i vanry. Det er vist lige lidt forkert. Vi skal lige andet sted hen her. Det var den fra Matthæus. Undskyld, vi tager det herfra. Nu kommer den rigtigt. Hvis man kan tale om, at du er mere rigtigt andet, når det er. Og det skete de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinus var statholder i Syrien, og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa til Davids by, som hed Bethlehem. Fordi han var Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de begreb af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by, han er Kristus, Herren. Og det der tegn, I får, I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe, og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud det højeste på jorden, fred til mennesker med Guds velbehag. Og jeg vil nu læse den julesalme, som når der kun kan synges en i aften, så er det jo De Kimo til julefest, som Luther skrev i 1535, og som Grundtvig har bearbejdet over på gang. Og jeg læser den. Det kimer nu til julefest, det kimer for den høje gæst, som steg til lave hytter ned med nytårsgaver, fryd og fred. U kommer med til Davids by, hvor engle sjunge under sky. U ganger med på marken ud, hvor hyrder hører nyt fra Gud. Og lad os gå med stille sind, som hyrderne til barnet ind, med glædes tårer takke Gud for miskundhed og nådesbud. O Jesus, verden vid og lang, til vugge dig dog for trang, for ringe om med guld til ret, og perlestukken silkeret. Men verdens ære, magt og guld, for dig er I kun støv og muld, i krybben lagt, i klude svøbt, et himmelsk liv, du har mig købt. Vel an min sjæl, så vær nu glad, og hold din jul i Davids stad. Jeg pris din Gud i anden stund, med livlig sang af hjertens grund. Jeg sjunge hver som sjunge kan, nu tændes lys i skyggers land, og ret som midnatshanen gol, lod Jakobstjernen til en sol.
Nu kom han patriarkers håb, med flammeord og himmeldåb, og barnet tyder nu i vang, hvad David dunkelt så og sang. Kom Jesus, vær vor hyldegæst, hold selv i os din julefest. Der skal med Davids harpens klang, dig takke højt og nytårssang. Ja. Og jeg vil nu bede Fader vor ind i lyset velsignelsen, og jeg så spiller det kimono til julefest. Fader vor, du som er i himlene, hellig blive dit navn, kom dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for det riget og magten og æren i evighed. Amen. Jeg vil lige tænde et lys, og jeg vil tænde et lys. Jeg vil tænde et lys for os alle sammen, at vi må kunne fange juleglæden. Så uanset hvor omstændigheder, så er det til jul i aften. Jeg lyser lige velsignelsen over. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig, vender nådig. Herren løfte dit åsyn mod dig og give dig fred i Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn.